Hej Ingrid. Hello Max, jeg kan se du har kommet frem. Eller måske jeg skulle sige du har kommet tilbage. Det havde jeg ikke troet jeg nogensinde skulle sige til min boss, men hvor er det godt at se dig. Det er godt nok længe siden. Eller der er længe til, eller hvordan man nu Det er fantastisk Max. Hvordan går det? Jamen, det går rigtig godt. Altså som du kan se, så overlevede jeg jo turen igennem ormehullet. Det var lidt hårdt ved frisyren og ødelagde en af mine yndlingsskjorter, men det gør jeg ikke så meget. Og jeg har også fundet ud af, at man kan godt, som vi snakkede om, bruge ormehullerne til at snakke sammen, så vi kan godt lave rapporter. Men vi kan ikke gøre det så tit, som vi troede. Vi har måske en gang om måneden og kun et par minutter ad gangen, for ormehuller er meget ustabile, og de bliver meget sjældent det samme sted ret længe ad gangen, så vi skal koncentrere os. Men jeg har fået gang i projektet, det er rigtig, rigtig godt. Jeg har fået job i CS NVE som projektleder. Det er selvfølgelig ikke meget højenergi fysik i, men det var vigtigt for, at jeg kunne starte skoleduellen op, og vi er i gang. Jeg kan se, at vi får alle de her fantastiske reports for dig. Både på arkiv i papir, og vi har for computer, der er alle mulige files, som begynder at dukke op. Og ideen med skoleduel og CS NVE, det er fantastisk, Max. Hvordan har du det? Og det er så sjovt at være tilbage. Altså, for eksempel da jeg kom, ikke? Det var på en søndag, men selvom det var søndag, så var der fyldt med biler på gaderne. Så tog en taxa over til det hotel, jeg skulle bo på, indtil jeg fandt den lejlighed her. Og så tog jeg et bad. Og efter 25 minutter, så kom der stadigvæk varmt vand ud af hanen. Der er varmt vand i den varme hane, lige indtil man selv slukker for det. Hvad giver Max, det jeg kan også huske fra min barndom. Jeg kan også huske det fra 2007. Jeg tror også, at du kan huske det fra din barndom. Jamen, der var jo så meget varmt vand. Jeg kunne have taget et bad, der var en uge langt, uden at der var sket noget ved det, altså. Faktisk, når man tænker over det, så er det underligt. Der er ikke flere folk her i fortiden, der er rene og lækre. Nej, Max, du er ikke sendt tilbage til 2007 for at blive ren og lækker. Du må gerne tilbage. Men Max, ja. Hvad er hele projektet, som du har blevet sendt tilbage for at lave? Jeg skal få børnene til at spare på energien, sådan så der også er noget til os og dem selv i fremtiden. Spare på vandet, spare på varmen, spare på det varme vand, og de bader, de skal spare på energi, Max. Du må ikke lege med energi, Max. Vi må tale om det her. Jeg må ikke lege med energien. Så, keep up the good work. Jeg ser frem til flere reports for dig, og flere små film på din blog, Max. Det er fantastisk. Keep up the good work. Tak. Sure løg.